Vi har valgt at lege med temaet fornyet kampgejst til dig og din organisation. Og det er noget, jeg har arbejdet med inden for det sidste halve år. Grundet finanskrisen. I de forløbende år op til, der har jeg arbejdet med overlevelse, motivation og inspiration. Ud fra nogle sådan lidt mere reflektoriske, filosofiske grundbegreber omkring, jamen hvad er det, der gør, at nogen af os overlever kriser bedre end andre? Hvad er det, der skal til for, at vi kan inspirere os selv til at gå ud og motivere andre? Og det gør vi aldrig nogensinde, hvis vi har det for godt. Hvad er essensen i menneskets hjerne og psyke? Hvad er det, vi selv kan tage kontrol over for på en eller anden måde måske at presse tilværelsen til at byde på mere end det, man måske lige er socialiseret til at forvente? Når vi et eller andet sted har en trang til, at livet det skal give os noget mere, noget bedre, noget mere kvalitet, end det vi egentlig har nu, så er vi nødt til at ekspandere den her. Og det er det, det handler om i dag. Det er den første del af det, jeg kalder the winning formula, simpelthen succesformularen. Det er, at jeg begyndte at bilde mig selv ind, at jeg rent faktisk i en meget nær fremtid ville være i stand til at præstere noget, som jeg i bund og grund ikke havde nogen som helst sandsynlighed for at vide, om jeg kunne. Hver time nogle gange simpelthen gentog for mig selv til toppen og sikkert ned igen. Jeg vidste, hvad jeg ville. Jeg ville til toppen af Mount Everest. Jeg vidste også, at flere dør på vej ned, end dem, der dør i opstigningsfasen. Og derfor var det meget, meget vigtigt for mig hele tiden på en eller anden måde at programmere min hjerne og min psyke og min fysik til, jeg har altså ikke nået det der mål, før jeg er nede i basislinjen igen. Det, der er vigtigt, det er det der med hele tiden at gentage for os selv og holde fast i, hvad er det for en vision, vi har for vores liv, så vi kan begynde at lave strategien for at komme derhen. Jeg er socialiseret til at reagere, når jeg er i en situation, som jeg opfatter, som jeg føler er overvældende. Jeg er i en situation, i en krise, måske endda liv, død. Situationen er, som den er. Jeg kan tage ansvaret for at vælge, hvordan jeg reagerer på den. At man på en eller anden måde er nødt til at gøre sig selv til noget, de andre gerne vil være. Og man er nødt til at gøre tingene på en måde at have nogle opgaver og nogle drømme og nogle visioner for det arbejdsområde, man nu har med at gøre, som andre gerne vil være en del af, for så går tingene af sig selv. Så det er måske en af de mest krævende roller ved at være leder. Det er simpelthen, jamen, du er nødt til at gøre dig til noget, de andre gerne vil være. Fremtiden er et ubeskrevet blad. Lige nu og i morgen, det er et helt nyt ark, vi kan folde op, og så kan vi begynde at bestemme, hvad vi vil have på det. Vi behøver ikke nødvendigvis at slæbe de dårlige erfaringer med os og lade dem præge os for meget. Fremtiden er et ubeskrevet blad, og det er det for os alle sammen. Lige meget hvad vi har været igennem, hvad vi har været udsat for, det er et faktum. Her er vi nu. Vi vil alle sammen åbenbart gerne have et mere opfyldende liv, så er det jo der, vi skal hen. Og igen vil jeg sige, det er så nemt at bruge Everest som en projektmodel og som en procesmodel, fordi det på en eller anden måde eksemplificerer de ting, vi er nødt til at forholde os til, hvis vi vitterlig gerne vil forny vores kampgejst. Først find ud af, hvad er det, vi vil. Ryste os fri af noget af det, der tynger os. Vide, fremtiden er et ubeskrevet blad. Der er en sandsynlighed for, at vi rent faktisk kan nå noget af det, vi går og drømmer om. Men vi skal finde ud af, hvad det er, og vi skal gøre noget ved det. Hvis vi her i dag beslutter os for, jamen lige meget hvad det er, jeg vil realisere af store drømme i mit liv, så committer jeg mig i dag til, at jeg får det gennemført. Også selvom det begynder at blive hårdere end det, jeg forestiller mig. I dag har jeg været så meget igennem det der vaskeprogram, at lige meget hvad jeg støder på, som virker uoverstigeligt, så er min første reaktion ikke længere at stikke i et hyl. Det er ikke noget problem. Jeg ved jo, at jeg kan finde en løsning. For mig er motivation noget meget fundamentalt. Og det handler faktisk om, at vi skal dø på et eller andet tidspunkt. Og forhåbentlig er der ikke nogen af os, der ved, hvornår eller hvad. Men der er ikke nogen af os, der har garanti for, at vi når at blive 60 år, 70 år, 80 år.
Så motivation for mig, det er, at jeg hver evig eneste dag forsøger at tage mit liv alvorligt og tage min tid alvorligt. Hvis jeg vil til toppen af verdens højeste bjerg, så koster det blod, sved og tårer hver skridt. Når der er noget, jeg virkelig vil, og det ikke bare lige lykkedes så nemt, som jeg godt kunne tænke mig det, så skal jeg jo bare acceptere viljen til at lide, og så kan jeg få hvad som helst til at ske. Forandring er frygtig forklædning til toppen og sikkert ned igen. Jeg vil bare det her så meget. Også drømmen om, jamen, hvad kan der komme ud af, hvis jeg står der, og hvad er der så af muligheder, der åbner sig i livet for mig bagefter. Fordi succes avler succes, og det gør det. Der er ting, jeg har fået adgang til, efter jeg stod på toppen, som jeg aldrig ellers ville have fået adgang til. Accepter viljen til at lide. Hvad gør man, når man ikke kan mere? Man bliver bare ved. Lidt banalt. Hvordan ved du, når du har nået dit mål? Det er jo rigtig nemt som bjergbestiger. Jeg ville til toppen af Mount Everest, og jeg ville også sikkert ned igen. Og nu var jeg i hvert fald nået til toppen. Men i øvrigt i livet, hvordan ved vi så, når vi har nået vores mål? Og den bedste måde at finde ud af det på, det er at have nogle helt klare mål, vi går efter. Og så gør status ind imellem. Thank you.